Her er Dane. Dane er 15 år, og han kan godt lide at hoppe over ting. I dag vil han prøve at hoppe over denne håndvægt. Det tog noget tid. Hej, det er mig igen. Jeg har nu fået besøg af landmanden. Han har set nisser i sin baghave. Lad os lige høre lidt mere om det. Ja, så gik jeg så ind med baghave, og så sagde jeg så over, så så den næste der, og så var der jeg fået, og det var meget fint, og jeg var så kunne godt det. Det var meget sådan noget, og så gik jeg så højere, så det var meget, så gik jeg over, så her, og så gik jeg så meget, og så hej. Karse? Jeg skal altså skide. Der! Nu for voksen!